I Rigsarkivet der har vi den største samling af følsomme data i Danmark. Men de er godt beskyttet, og kun forskere og privatpersoner, der har et samfundsnyttigt formål med det, kan få adgang. Vi har register med data om alt fra danskernes sundhed, hvilke ejendomme de ejer, hvilke biler de har, eller hvor mange ænder, der bliver skudt om året. Mit yndlingsregister, det er kildeskatregisteret. Det er beregnet til at indberette forskudsskat og årsopgørelse, og det har eksisteret lige siden 1970. Altså over 50 år, at de her data blev samlet ind. Kildeskatregisteret er ryggraden i velfærdsstaten, for det består simpelthen af det er det, der administrerer indbetaling af personskatter. Register er i det hele taget et fantastisk informationsbærende produkt, fordi det indeholder oplysninger om for eksempel hele den danske befolkning på et givet tidspunkt. Oplysningerne, de kan sammenlignes eller kobles til oplysninger fra andre register, hvor vi kan få ny viden om for eksempel social mobilitet eller sundhed. Rigsarkivet har bevaret næsten alle centralforvaltningsregister. Registerne, de blev sådan set oprettet til at kontrollere velfærdsstaten. For at holde styr på, hvem der har ret til hvilke ydelser, og hvem der skal betale for det. Men data fra registerne, de kan også bruges i forskningen. De kan fx bruges til at besvare spørgsmål om, hvorfor dødeligheden på Lolland Falster er den højeste i Danmark. På baggrund af Rigsarkivets lange tidsserier, så kan forskere undersøge, om det var farligt at flytte derhen til Lolland Falster, eller om det var farligt at være født der, og derefter prøve at undersøge, hvordan det så kan. Men hvis vi skal tilbage til yndlingsregisteret, altså kildeskatregisteret. Det blev oprettet for at gøre det nemt og effektivt at betale skat. Så det, der fascinerer mig ved det kildeskatregister, det er, at det var Danmarks første store administrative register, der satte strøm på nogle processer, der var manuelle, og udførte et stykke arbejde, som man aldrig ville kunne gøre før. Før det, så sad man ude i sognekommunerne og holdt torskegilde over gårdmand Bjørns selvangivelse. Men nu, fra 70'er fremad, kunne et nyt EDB-system klare opgaven hurtigere og mere effektivt. Det var stadig nemt, for data blev opbevaret på nogle store magnetbånd. Så for man kunne lave en beregning af danskernes årsopgørelse, så brugte man omkring 90% af beregningstiden på at rangere de her store magnetbånd ind i beregningsanlægget. Selve beregningen, den tog så de sidste 10% selvfølgelig. Så det er en teknologi, der ikke eksisterer længere. Men informationerne, de findes, dem har vi bare opbevaret på Rigsarkivet. I det hele taget, så kipper det lidt i maven, når jeg tænker på, at vi her på Rigsarkivet har data fra om hver eneste skatteborger fra 1970 og så frem mod i dag. Vi kan se deres indkomster, altså hvad de tjente, hvad de havde udbyttet af aktier, hvor stor formuen var, om de betalte kirkeskat osv. Registret, det kan bruges til mange ting. Det kan fx bruges til at analysere konjunkturer, hvis man vil undersøge, hvordan oliekrisen i 1973 påvirkede befolkningens vilje til at spare op, det vil man kunne se ud fra registreringen af danskernes formuer. Man kan undersøge den sociale mobilitet, altså at se på dem, der er rige i dag, og deres forældre rige. Eller man vil kunne rekonstruere sin egen årsopgørelse fra år 1972 fx. Det giver da et sus. Helt generelt, som de nyere data, dem kan man få tilgå mange andre steder, som i Danmarks Statistik, Sundhedsstatsstyrelsen og andre steder, men man er rigtig langt tilbage i tid, så må man opsøge Rigsarkivet. Og i Rigsarkivet, der har vi hundredvis af register med oplysninger om virksomheder, personer, miljø og selvfølgelig kildeskatregisteret. Vi stiller data gratis til rådighed for forskere og andre interesserede.